mit hår. Simpelthen ikke holde ud. Vi bliver nødt til at skynde så meget. Hvordan skal vi nå for at lave morgenmad? Nej. Karen, kom lige med. Vi skal nå at vaske biler, så hvordan kan jeg nå det? Karen, kom. Kom, skynd dig. Du skal hjælpe mig med at lave morgenmad. Vi bliver nødt til at... Jamen, vi skal nå. Nej, jeg kører lige ikke nå det. Jamen, nej. Mand. Vi skal bruge tid tilbage. Se, hvad jeg har købt, min kære familie. Breakfast. Det gør det meget nemmere at spise morgenmad på farten. Breakfast er meget, meget nemt. Vi tager låget af. Vi hælder mælk på, og så er der morgenmad. Ej, Marianne, du er altså fuld af så gode idéer. Jeg ved det. Breakfast. Beyond Have Fun Taste Breakfast. Nu i din lokale dagligvarebutik. And live while we're young.